hvis vi skal noget væk herover. Det er de første 10 skæfugler. Vi kan slet ikke gå ind til noget op på den anden side. Nej, den sidder her på dem. Det er begyndt at være, som man kan mærke nogle grene hernede. Vil du have et par skrifutter? Ej, jeg tror, vi skal have skåret meget lidt af det her foran. Ja. Prøv lige at gå en lille tur og kigge, hvordan den ser ud af opad. Ja, om der er mere sand deroppe. Ja, der er sgu. Hunden er jo længere nede. Jeg tror faktisk, hunden ligger ret langt nede. Jeg tror, det ligger grene derovre, ja.
man de næste 100 meter op af, de bare stoppet med at virke som vandløb. Er det rigtigt? Næsten vandet står hesten helt stille. Selvfølgelig kommer der noget, ikke? På grund af det her. På grund af det her, ja. Er der noget ned til bunden af? Det er nok nogen, der har prøvet at være ude. Det er jo meget sandt, at vi allerede har fjernet det, ikke?